the largest camp called Konzentrationslager Auschwitz, was established in Oswiecim. It was organized in 1940 and originally designed... Så man så de her børn med frostskader i benene. Jeg kunne slet ikke holde ud at kigge på deres øjne. Jeg kiggede bare på deres små, tynde kroppe. Folk, der bare kom humpet, og der var et billede, der gjorde et kæmpe indtryk af en mand på 80 eller 90 år gammel, fuldstændig ødelagt. Så fik vi at vide, at den her mand var 42 år. For that reason, whenever I say Auschwitz, I mean 3 quite big camps plus 40 subcamps. A huge complex camp. Pigtråden er her endnu, og vagttårnen er her endnu. Man bliver bare holdt i det. Der er ikke nogen vej udenom. And having a quick look all around. Det virker utrolig stærkt, når man så ser på de her rækker. Lige lidt længere fremme, der hænger der et billede, der så har fået en blomst. Og så springer det billede lige frem, fordi så tænker man, der har været en eller anden efterkommer, der har ledt blandt de her tusinder af fotografier, hvor nogen ikke engang har et navn, og fundet sin, hvad ved jeg, bedstefar eller oldefar. Det må være, jeg ved ikke, hvad det må være. Underligt. Det er jo lige præcis det med, at de bare er i rækker, der gør, at man ikke fatter noget som helst, for de bliver bare ved, og så stiller man sig op foran et af dem og prøver at forstå, og kigger ind i øjnene på et af dem, og man tænker, at det her det kan ske igen, hvis ikke vi holder bare de mindste af den slags ondskab og respekt, mangel på respekt for menneskelivet nede.